starter vi med traven her, og trav er jo, kan man sige, det er jo den gangart, der er lettest for hesten at holde rent taktisk. Hvad betyder det der med taktisk? Det betyder jo altså, at trav, som er en totaktisk gangart, hvor der er diagonal benflytning, det skal det i hvert fald helst være. Det er jo netop det, der kan gøre, hvis ikke de holder takt. Og hvad er det, så vi skal kigge efter omkring takt? Det er jo ikke, om hesten den er uren eller halvt. Det er ikke takt, hvis man kigger på det. Det er urenhed, så det har vi slet ikke noget af her. Men takt, det er et spørgsmål om, at hesten den er aktiv, og på den måde løfter for eksempel højre bagben og venstre forben af jorden, når jeg er samtidig. Så snakker vi om takt og en stærk takt. Selvom der nogle gange kan være problemer, som vi jo måske også har hørt her påpeget en del i forbindelse med EM, det er de der heste, som er lidt langsomme bagi. Det kan være langbare bagben, det kan være knap så gode vinkler i. Kryds og hast, som ting, der kan have indflydelse på det. Så er vi ude i sådan en knap så taktfast en trav, hvis forbenet de går af jorden tydeligt før bagbenet. Det er måske ikke sådan lige det, vi er allermest interesseret i. Når er det for, at vi skifter vold. Det er det takt handler om i trav. Så som det kun er en totakter, der er et fint svævelsmoment ind imellem, så er det også den gang, at der er nemmest for hesten at holde balance i, og det er også den gang, at der er nemmest for rytteren at udvikle på. Hvis man ikke nødvendigvis har et allermest smidige og elastiske trav, så er det her med forholdsvis let med fornuftigt arbejde. Ja, forbedre. Sådan. Igen 3 heste, der går i fin form her. Vi ser i sidste rytter der sidder ned, og det er ikke fordi, jeg synes, det er nogle store problemer. Det må man lige overveje. Hvis det er sådan, at hesten lægger sig fint til at få balance, så er det selvfølgelig i orden. Det er jo important, at prisen de her unge heste, de skal rides ind, så er det selvfølgelig mest efter, at vi satser på de unge heste. Ja. Alle 3 heste med et smidigt bevægelsesforløb, taktfaste, fint i formen. Den store heste kan være svært ved at finde balancen og takten, indtil de lige får sig styrket lidt. Du kan gerne se, at de gælder op til højre. Kan det nummer 42 jo? 5 år. Så er det derfor, vi godt kunne sige, at det er bare fint. Det måtte du sådan også alligevel. Ja. Ja, midten, passage. Ja. Så ja. Så ja. Læg mærke til at rytte på den store rute der kommer over på langsiden nu i tilskuerne. Så lige stiller den lidt ud af volden i vendinger og hjørner her. Det er yderst fornuftigt for at hjælpe den med at finde balancen. Hesten er så stor en galop. Skal lige have lidt hjælp. Hvis prøver man sådan en for meget en af, så risikerer man nemt, at den lige laver et kryds i bagbenet. Det er kun fornuftigt. Sådan, ja. Godt. Sætter man lige 20 her. En meget håndterbar hest, der ikke er så voldsomt stor, fordi den er lille, men den er meget passende, den er i en god balance, og den er stabil hele vejen rundt. Og sådan en større bevægelsesform, og sværere er det ligesom at håndtere på hesten, eller flere af det, og den er at håndtere på rytteren. Så er det, vi tager op i traven, så vi skråt igen med skifter bolden op til venstre bagefter. Så. Godt. Det var ret på højt der bagved, min elev går. Sådan er det med mig, men det er ikke sikkert, at jeg gør det i dag, hvis jeg kan undgå det. Nå. Jeg prøver passage i dag. Jamen, det er derfor, jeg kommer. Faktisk over benet, så det er min dem bliver ikke bedre til det. Ja. Så jeg kunne lige tænke mig på at få den 5-års rundt på cirkelrunde her. Så lige trykker den lille smule ud med indvendig skænkel og giver lidt tøjler på den. Lad den få lidt tøjler og skubber den lidt frem, sådan her. Simpelthen før den bliver sådan lidt smule kort i galoppen, hvis den trykker sig ind i volden. Trykker den lidt ud her, vil den hjælpe den med at finde balancen og give lidt efter på tøjlen, den bliver lidt mere rummelig. Det er mindst for at optimere muligheden for hesten for at få sig uddannet og vise sig så godt frem som muligt. Så super der. Godt. Det skal også over for hesten til at bære sig selv, så det ikke ender med, at man skal sidde og bære den udmærket arbejde. Ja, du må gerne tage den op. Trav. Derefter tager vi skridt. Og vi har lige hesten i form. Den første 20-30 meter. Overgang til skridt. Og så strækker den sig frem og ned. Den stadigvæk forbindelse på tøjlen.
Sådan. Sådan. Er der nogen, der ikke lige falder til, så skal jeg rundt på en bolde. Ja. Jeg synes, at tempoet i skridt, så må man jo sådan lige mærke lidt på det. Hvor vi er henne, har vi den der lidt kæmpe store seje skridt, så må man jo selvfølgelig trykke lidt på. Stadigvæk hjælpe den lidt i formen hesten, så det er også de der enormt store skridt, bevægelser, der kan gøre, at hesten går så nemt ud af balance og kan komme til at gå fastkamp og udklare takten. Derfor skal man være opmærksom. Det gælder især sådan nummer 26 her, som jo har en halv meters overtræning. Der må man jo ligesom lige hjælpe lidt på at få den skridt lidt rundt på gule spor og for at finde noget energi i den, for det bliver ofte langsomt afviklet, når de har så kæmpe store skridt. Sådan der, ja. Nu ser den ro nede for enden dernede, der er en rigtig dejlig taktfærd skridt, der er ikke store problemer. Den går bare til. Sådan, ja. Sådan. Og det er lidt det samme med den her, også prøve at få den blød i overlængden, det kan også give bare lidt mere tøjle, så den ligesom kan få sig gjort rigtig færdig med bagbenene, før den slipper med forbenene. Sådan. Dorte Forrest, så skal der lige skråt igen herfra. Ja, gerne give lidt mere tøjle efterhånden, det glemt til at se. Se, at de kan række sig godt frem af. Sådan. Men det er bare en anbefaling til en stor, det er en god hjælp for den, at du holder lidt godt i gang hele tiden. Sådan. Så Karina er ved at være i mål. Hun er så optaget. Det er vi. Jeg siger tak for fremvisningen her. Glædelig, dejligt. Se, så heste bare går